Godmorgen, velkommen til bloggen. Det sneer, og det har sneet hele natten, så der er sne over det hele. Vi kom lige 2 minutter for sent ud af døren, så vi er lidt småtravlet. Vi skal nå op til bussen nemlig. Så jeg vender tilbage, når hun er afleveret, så vender jeg tilbage i hvert fald. Men lad os komme op til et bus. Prøv at se, hvor meget der er sneet. Det er helt hjernedødt. Det er så dumt. Det er så dumt. Vi er i februar. Det skal ikke sne mere. Det skal ikke. Det skal være over nu. Nå. Men lad os komme afsted. Freja. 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 Så har jeg faldt lige i søvn. Det ved jeg ikke, om jeg har sagt. Hold kæft, hvor er der bare sneet fucking meget, og hvor er det pisse irriterende. Jeg tror, jeg ikke lyst til at tage udenfor. Nå, men jeg har siddet og redigeret lidt nu, efter jeg faldt i søvn. Jeg får redigeret vloggen, der skal op i dag. Og så skal jeg redigere noget mere på den serie der. Og så orker jeg ikke rigtig overleve mere. Forresten, jeg har lige fået en mail for, hvad? 2 minutter siden. Lad nu være med at skrive til mig, da jeg vlogger. Fra den skole, jeg sendte det der til her, var det i går? Det må det være. Det der måde, de vælger at tokle det på, jeg synes egentlig, det er meget fint. Altså, jeg ved ikke, hvad de ellers skulle gøre, men det kan være, at der, jeg ved det ikke. Jeg vil lige læse op, hvad der er, de har skrevet. De har bare skrevet, at vi plakager meget. De har skrevet, at de beklager meget, at de uheldige udtalelser fra den elev, og de har taget fat i hans forældre, og læreren har også talt med drengen, og så skal han lukke sin konto. Nu havde han jo så ikke noget på, men altså, det var heller ikke det der, jeg tror, det er ligesom at forstå, at, men altså, jeg tror, jeg har skrevet nogle andre ting eller sådan noget, men altså, det er sådan, det var også noget rimelig, altså jeg synes selv, det var meget overstreget, det er der skrevet, og jeg har ikke lyst til at sige, hvad der er der skrevet, jeg har ikke lyst til at sige, hvad skolen hedder, jeg har ikke lyst til at sige, hvad han hedder. Jeg prøver bare at forklare her, at I ved det allerede godt selv, altså det er utroligt, men jeg tror bare, der kommer flere og flere unge, sådan, der bruger YouTube og sådan noget, som bare ikke har noget, altså de, der ikke, jeg tror bare, der er mange, der ikke kan forstå, og det er meget de unge, ikke kan forstå det der med, at der er ligesom, altså, det er bare mig med et videokamera lige nu, der filmer. Det er ikke fordi, at jeg er et eller andet person, der bare er en skydeskive, der kan tage imod alt muligt. Det har jeg en anden kanal til, I kan gå over og gøre på. Jeg gider ikke at have lort på den her kanal her, fordi det her, det er faktisk noget, jeg også lægger, hjertet i min anden kanal, men det her, det er faktisk noget, det er mit liv for helvede, ikke også? Og det er jo ikke sådan noget, I skal, jeg har ikke lyst til, at der sidder og bliver gjort grin med, eller jeg ikke, altså jo, grin må I skulle godt gøre med mig, men jeg har ikke lyst til, at der skal, jeg udstiller mig selv her, og hvad hedder det, til jer, for I kan blive underholdt og se med. Hvis I begynder at skrive nogle negative, nedladende ting om min familie eller nogen andre, så bliver I bare slettet. Og så vil jeg gøre, hvad jeg kan, for at I ikke får lov til at skrive ting til andre. I hvert fald det, jeg kan. Men ja, det er ikke nogen, jeg ved godt, der er mange af jer, der er rigtig, rigtig, og der, det er næsten alle af jer, hovedsageligt alle af jer er rigtig, rigtig flinke, og hvis I ikke kan lide mit indhold, så ja, I går i hvert fald ikke ned på det niveau, som han med drengen, han gjorde. Ja. I plejer bare at skrive, at jeg er kedelig. Men det er jeg. Jeg er mig selv. Jeg er kedelig. Jeg gider ikke på den her kanal at skrue op for et eller andet filter. Det har jeg ikke lyst til. Det er så det. Det må jeg leve med. Det er der andre kanaler, der I kan se på, hvis I har lyst til det. Men jeg vil redigere videre, og så ses vi om lidt igen. Den sidste video til at uploade, som jeg skal op i dag, og så vil jeg hoppe i seng. Jeg har spist, som I så, noget gulerods tomatsuppe. Jeg havde faktisk,
lidt købte, for jeg tænkte, det er det smager sikkert af pis. Den kostede kun 20 kroner, den med sådan en dunk der. Men det var faktisk fint nok. Så blev jeg glædelig overrasket. Nu vil jeg smutte i seng, som jeg sagde. Ja, der var en kommentar på en video, den der kom op i dag, min vlog i dag, at, at jeg lavede clickbait. Fordi at jeg havde bare kaldt den et eller andet, jeg ikke engang tænkt sådan over det, et eller andet sponsoreret af chili spørgsmåls udråbstegn. Jeg har allerede snakket om det her før, men der kommer selvfølgelig nye ind hele tiden og sådan noget. Jeg vil ikke mene, at det var clickbait. Hans argument for, at det var clickbait, det var, at det kun varede, hvor meget var det? Han skrev sådan 20 sekunder af en video på 4 minutter. Men igen, hvad vil du så have, jeg skal kalde den? Skal jeg kalde den vlog 333, som det var? Eller altså, hvad er det? En video, hvor jeg afleverer min datter i vuggestuen, tager hjem og redigerer, spiser noget chili, og så henter jeg hende igen, og så går vi i seng. Så er det det, jeg skal... Hvad er det, du vil have, jeg skal kalde den? Hvis der ikke må kalde den noget, der bare er lidt... For mig, der er clickbait noget, når at man... lyver i titlen. Det er clickbait, synes jeg. Det er det værste af det. Så er der jo bare det andre former for clickbait, hvor man får det til at, altså selvfølgelig at være med spændende. Og jeg har ikke noget problem med det, for jeg kan godt se igennem, når noget det er clickbait. Jeg kan godt regne ud, at jeg ikke, at du ved, altså at det bare... Jeg blev ikke irriteret, fordi... Lad nu bare skrive til mig. Jeg blev ikke irriteret, for han må godt synes, hvad han vil ham der. Han kan bare lade mig se min video, hvis han var ked af, at det, jeg havde kaldt titlen, faktisk var noget, jeg også nævnte, eller noget, der var faktisk med i videoen, men at det kun var 20 minutter. Jamen, jeg kan nok godt have snakket om det i 5 minutter, men det har nok ikke været særlig spændende. Og når jeg filmer de her videoer her, så ved jeg ikke, hvad jeg kommer til at kalde dem for det meste, medmindre jeg støder på et eller andet og tænker, fuck man, det kunne faktisk være sygt nok lige at kalde den det, ikke? Fordi nu er jeg her alligevel, og jeg laver alligevel det her, og så kan man jo egentlig, du ved, nogle gange kører det bare op i hovedet og sådan noget. Men normalt så er det først, når jeg har redigeret den og sidder og kigger på den og tænker, hvad fuck kan jeg kalde den her video, som bare er lidt spændende, så folk gider gå ind og trykke på den. Altså, jeg er den dårligste til clickbait. Jeg er virkelig fucking ringe til clickbait. Jeg får altid, når jeg laver noget med Spørg Kasper eller noget andet, hvor jeg skal lave en titel, der bare er nogenlunde fangende, eller noget, jeg tænker, ser det godt ud for folk ind, så bruger jeg tit de andre YouTubere og spørger dem, hey, synes I det her, det er en god titel? Fordi jeg er så fucking dårlig til det selv. Nå, men det er jo også rigeligt. Jeg vil hoppe i seng nu. Jeg håber, I nødt til at se med, og så ses vi i morgen til forhåbentlig en rigtig dejlig lækker vlog. Og forhåbentlig ikke noget sne udenfor. Det har sneet fucker mig. Nå, vi ses. Hej hej.